Nu skal kagen gøres færdig. Den har undervejs fået 3 gange 1,5 dl konjak med en uges mellemrum. Men efter 3 gange var den simpelthen totalt mættet. Prøv at se, hvor blød den er. Her i tredje film viser jeg først, hvordan du pakker den ind i marcipan. Du starter med at komme en god portion aprikosmarmelade i en gryde. Jeg har brugt 4 gode spiskefulde. Og 1 spiskefuld vand. Det kommer du til kogepunktet. Og når det lige koger ganske let, kommer du det over i en sigte og siger det igennem så meget som muligt. Nu pensler du hele kagen med denne varme aprikosmasse. Hele vejen rundt. Nu skal kagen pakkes ind i marcipan. Det gør det lidt nemmere at rulle marcipanen ud, hvis du kommer en lille smule florsukker både på et stykke bagepapir og på selve kagerullen. Man beregner ca. 0,5 kg marcipan til denne kage. Man beregner, at det skal have en tykkelse på ca. 0,5 cm. Men efterhånden som årene er gået, har jeg også sparet lidt på det, så jeg kan klare det med 400 gram. Du starter med at rulle et stort stykke ud af marcipanen, og så bruger du formen, som du har bagt kagen i, til at lave toppen af marcipanstykket. Nu tager du det afskårede runde stykke marcipan og lægger på toppen af kagen. Den aprikosmasse, som du tidligere har påført kagen, gør, at aprikosmasse plus marcipan ligesom klæber sammen om kagen. Nu skal siden rundt om kagen også pakkes ind i marcipan. Der er forskellige måder, man ligesom kan måle op, hvor stort et stykke marcipan du skal bruge. Men det vigtigste er, at kagen hele vejen rundt bliver pakket ind med marcipan. Du kan blandt andet bruge formen. Eller du kan bruge kniven til at måle op, hvor højt stykket skal være.
Når du er sikker på, at hele kagen er pakket ind i marcipan, skal kagen igen hvile. Den skal stå 2 dage med papir pakket løst omkring, så den kan nå at tørre, inden du laver en royal icing. Man kan også stoppe her og sige, det var så det, og så blot påføre eksempelvis noget flormelis strøget ud, ligesom sne på kagen. Men det er noget, du selv vælger. I 4. afdeling viser jeg, hvordan min royal icing blev i år.